Ja. Was willst du denn? Ein bis drei, aber. Garnier, Chili with Beans. Saludos. Jeg ved sgu ikke, om den er god nok. Det går vi finder ud af. Så har vi nogle crackers her. Jeg husker, at vi fik den 2007 derude, så de er sådan meget gode. Så har vi noget beverage base powder, tropical punch. Smager også meget godt, det der. Så har vi cornbread. Så har vi cheddar cheese pretzels. Jeg kan ikke huske, om jeg smagte før, men det er gået ud af, hvad det er. Så er der cheese bread. Det spiser jeg ikke. Det kan jeg ikke lide. Så er der en standard ske. Der er en goodie bag her med lidt forskelligt i. Den giver vi på lige lidt. Så har vi en hot beverage bag til at måle op, hvor meget vand man har. Vi skal bruge til de forskellige retter og sådan noget. Og så har vi den her og den her. Heateren. Kan ikke huske, hvad den hedder, men så er vi til den. Ready to eat heater. Prøver man lidt andet ned, prøver lidt vand ned, og så bliver den sindssygt varm. Så gør vi det her klar, så pause, og kommer vi tilbage lige om lidt. Så det er klar. Så vi kigger hurtigt på den her. Så har vi lavet papir. Det er meget hårdt, det her papir her. Det er ikke særlig behageligt at bruge, synes jeg ikke. Nogle små stykker. Okay, det er egentlig anderledes end det, jeg husker, men små stykker, du får. Der er vi fået nok brug for. Så har vi Coffee Instant Type 3 Spray Dried. Det er også meget godt, men det skal vi nok få nytte af. Så har vi en sukker og sådan en lille. Der har vi et par gram i sådan. Og så har vi vores sådan noget creamer, non-dried for kaffe og te. Det kommer jeg ikke til at drikke, fordi jeg vil gerne have min kaffe stærk. Så har vi en lille moist towelet. Jeg tror nok det hedder en lille sprit serviet. Der er noget salt. Vi har nogle tændstikker. Hvilket jeg skal bruge til, men
Oh, da haben wir noch Chicomi. In der Pimmel was Land. So, ich mache das schon mal. Oh, das ergibt ihn. Also deine Darmbeutel. Was doch alles gibt, Charlie. So, das geht noch. Thank you.
Ja, det er optaget fra mobiltelefonen, står sådan lort tivs der fra Nordstrøm. Sådan. Skal du også have en kaffe her? Lige sæt dig ned. Så lidt varmt vand i. Det må også være fint at være. Den er lidt stærk. Nu vil jeg nok til, hvordan vi skal varme. Den er lige så op for et pokker. Der står, den skal have 10-15 minutter, så den har fået med pause så der omkring. Jamen, den har fået 10-15 minutter snart, så vi kan vel godt gå hen og kigge på den. Men der vi lige skal kigge på noget af det her brød her først. Så starter med den her cornbread. Med den. Smager meget godt. Prøv lige at crackere sig. Hvad er den hele? Jeg har aldrig fået stykker. Smager godt. Det er meget standard kiks. Det er lidt her. Ja, jeg ved ikke, hvad der er. Vi smager på dem, og så ser vi, hvad der er. Jeg tror ikke, det er noget rigtigt. Den her. Cheese bread. Næh. Det ved jeg ikke helt. Finder ud af. Kigger vi på det her i hvert fald. Smager som sådan noget tyk, hæmpeagtig saftvand. Hvor den her instant kaffe herovre, den tror jeg den er god. Kaffe er altid godt.
rigtig god. Nu sprøjter den af igen her. Sådan kan jeg smage sgu godt den her. Majs kan jeg. Nå, nu må du prøve at se hvad det her er. Ja, jeg ved ikke hvad det er for noget. Jeg tror det ikke er bundet om det. Det gør ikke sidst. Sløjser. Nej. Ikke noget, jeg bruger mig om. Selv man kommer nok til, at jeg skal bruge lige noget. Så jeg kunne jo smide noget. Lidt sukker der i, så jeg ikke gør lidt sødere, men nej, så er det sgu finere. Kunne lige måtte være ikke til at bruge. Nå, så var der lidt sødere den næste her. Chili with beans. Åh, hvor det dufter godt. Jeg fik noget lignende i Afghanistan, der var nede i 2007. Jeg tror faktisk, det er det samme. Jeg kan ikke huske, om det var nogle fællesioner, om der var det i, men det er jeg ret sikker på. Så prøv at smage på det. Så ser vi så her. Det er sgu meget godt ud. Dufter godt. Wow. Smager også godt. Nu er færdig sådan en. Prøv at smage sådan en. Smager faktisk godt, den her. På den så kommer. Nu se. To små fine stykker. Ja, der er sådan noget mint. Tyk og mærkt eller andet, men nu har jeg fået se, hvad det består af, så prøv det. Kom nu og anbefale det. Thumbs up. Hygge jer.